Welcome to the International House, the home of salsa dance in Odense. Salsa was born of a passion to share the joy of dancing. So salsa was exploding all over the world. It is a bright dance, and salsa was spread to many major and most of minor cities in each and every country. If you are looking for the salsa club to dance at, or salsa class to polish your skills, or dance partner to dance perform with, you come to the right place. And if you haven't started to learn how to dance yet, now it is a time for that. Det startede for en 11 år siden på noget, der hed Badestuen. Der var jeg til sådan noget salsa-fest en gang, og jeg vidste ikke, hvad det var. Jeg havde godt nok hørt om det. Men så var der en, der hed Michael Rosenørn, som havde arrangeret noget. Og jeg kan lige så tydeligt huske, at jeg så det et par, som jeg senere kom til at lære at kende og dansede. Og det så bare helt vildt sejt ud, når de dansede. Og jeg tænkte, det må jeg lære. Så ringede jeg til ham, Michael, der, og vi snakkede lidt, og der var ikke rigtig noget. Så der gik lidt tid, så fik jeg på en eller anden måde kontakt med International Hus og Selvi, og en, der hed Ole, der underviste dengang. Det var helt tilbage omkring år 2000. Og så begyndte jeg faktisk at danse på International Hus. Og jeg blev mere og mere bidt af det. Men det skal jeg tilstå, så jeg havde store problemer med at bevæge mig sådan rent motorisk og takten og lignende, fordi det er ret svært, når man starter en alder af, jeg var jo 40 år dengang. Så på den måde startede det, og så ville det hverken være eller bedre end en kammerat, der også danser, der hed Thomas Ratke, og en pige også. Vi fandt ud af, at vi ville egentlig starte en forening. Så vi satte os en sen januar og december aften og 2001, tror jeg, eller 2, og skrev nogle vedtægter. Og så lavede vi et møde, og så for cirka, ja, det var omkring 2002, tror jeg, så startede vi i 2003 måske, startede vi Odense Salsa-forening, som har kørt lige siden. Sådan med op- og nedtur, der har i perioder været rigtig travlt, og i andre perioder har det ikke været så travlt. Det er meget med bestyrelsen, men det er jo frivilligt arbejde, så det kan godt være lidt svært at få folk til at lave et stykke arbejde, for det er frivilligt. Og vi er jo lidt egoistiske og lidt selvcentrerede, mange af os. Og noget med tid er der jo også, og familie, der skal passe sig andre interesser. Men det har sådan set kørt nu i 8 år snart. Ja, faktisk i 8 år har det kørt nu her til februar. Har I nogle faste undervisere tilknyttet? Ja, altså igennem årene har vi jo fået undervisere udefra. Der var jo mange nybegyndere i Danmark, men vi fik fat nogle rigtig gode, for eksempel Søren Frølund fra Jylland var meget nede ved os. Nogle fra Aarhus kom der forbi, og vi har sågar haft en international stjerne fra USA. Liquid Silver hedder han.
Men vi har altid forsøgt at alliere os med nogle gode undervisere, men så har vi også opdrettet vores egen undervisere, så hvis man kan sige sådan. Der var flere, der begyndte at synes, det kunne være sejt at undervise, inklusive mig selv. Jeg har da ikke gjort så meget i det, fordi at det er faktisk lidt hårdt at undervise, men der er en del af vores medlemmer, som faktisk er rigtig gode undervisere i dag, og som vi bruger internt, kan man sige. De starter hold, og der kører masser af hold. Jeg tror, der kører i vinterhalvåret kører der nok nogle 3-4, måske nogle gange 5 forskellige hold, 5 forskellige niveauer og lignende. Så på den måde har vi også vores egen undervisere. Plus at vi, nogle af os kan finde på at køre til andre byer, hvis der er måske Aarhus eller Vejle og dans, hvis der er en fest der eller sådan noget der, så kan vi godt finde på det. København er der ikke så mange, der tager til, men det er lidt nemmere at komme til Jylland i bil. Jeg hedder Anne Tornhøj. Jeg har danset salsa i cirka 8 år og har snart undervist i 5 år. Det er hovedsageligt crossbody, man kalder det også New York Style, jeg danser og underviser i. Jeg hedder Peter Møller, og jeg har faktisk også danset i 8 år, undervist i 5, og har undervist sammen med Anne i faktisk al den tid, vi har undervist i de 5 år. Så jeg synes, vi har et godt team. Hvad kan man så lære at danse, hvis man melder sig til undervisning? Jamen, det er hovedsageligt altså New York Style og crossbody, hvor vi går ind og arbejder med teknikker og pardansen i det. Kan man godt komme ind på gaden og melde sig til det, eller skal man være rutineret danser? Men vi starter helt fra bunden af, og så bygger vi op til niveauer, hvor der er nogen, der har danset over 2 år. Det vil sige, at vi godt udfordrer sådan forholdsvis mange. Så vi har været begynderhold, vi har lettet hold. Vi gør det, jeg mixer meget med streetdance, også med funk, så vi laver noget street salsa en gang imellem os. Og så har jeg tidligere lavet noget zumba-hold også, hvor det er individuelt, man danser. Det vil sige, at man har ikke nogen partner, men man danser hver for sig. Vi har faktisk startet samtidig i Odense Salsaforening, og vi har faktisk danset, det er 8. år, vi er i gang, og har lært at danse her i Odense Salsaforening. Og så har vi gået i gang med at være undervisere. Det har faktisk været de sidste 5 år. Så, og det er New York Style, I underviser i? Det er New York Style, ja. Også kaldet crossbody. Okay. Crossbody, det er de samme takter, man danser på, som man gør i cubansk salsa, men man danser meget på linje, og så er der rigtig meget styling i det også. Så det er sådan lige de grundlæggende forskelle på cubansk salsa. jamen, vi har også undervist i forskellige stilarter inde omkring maringa, cha-cha. Cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Er der flere? Kan man stadigvæk melde sig til cha-cha-cha i salsaforeningen? Vi har ikke noget hold på nuværende tidspunkt, men det er i hvert fald muligt at starte et hold op, hvis man ønsker det. Ja. Vi gør meget det, vi tilrettelægger også holdene sammen med de andre instruktører i foreningen, og så finder vi ud af, hvad ønskerne er i foreningen, og tilrettelægger holdene efter det. Både stilarter og niveaumæssigt også. Og bruge den bevægelse her, så I får rytmen meget mere